Hej, på den her video der skal det handle om det instinkt, som vi kalder overleveren, og som du også nogle steder vil se refereret til som den der self-pressed. Så hvis du har det her instinkt som det dominerende, så vil der være en del af det her, som du kan genkende. Det er jo slet ikke sikkert, det er det hele, men en del af det her vil passe nogenlunde på dig. Det, som vi som overlever har rigtig meget fokus på, det er, at hvordan forholdene er sådan for vores krop. Er der lidt for varmt, eller lidt for koldt, eller de her sko, hvordan er det nogen, der gnaver? Det er faktisk sjældent, at kvinder, som er overlever, de sådan har lyst til at gå i højhæle mere end højst nødvendigt. Fordi vi skal helst have en velvære, vi går rigtig meget op i, at vores krop har det godt. I sidste ende, så tænker overleveren, at hvis der er noget, vi har det skidt med, så dør vi jo i sidste ende. Hvis ikke jeg sover hver eneste nat, hvis jeg nu var vågen i mange nætter i træk, så ville jeg jo i sidste ende dø af det. Så hvis der er en lille smule træk, eller hvis det føles en lille smule koldt, der hvor jeg skal sove, eller der er lidt larm, eller lidt for lyst, så er det noget, der tager alt min fokus, og så kan det fuldstændig ødelægge min søvn. Og det betyder selvfølgelig også, at hvis der er en eller anden, man sover sammen med, som har lyst til at sove i ske hele natten, så kan det også, det kommer ikke til, jeg ligger ikke komfortabelt i ske som overlever, og derfor så kommer det altså ikke til at ske, fordi du skal ikke have lov til at ødelægge min søvn, fordi så dør jeg altså i sidste ende. Det er den følelse, vi har. Det betyder også, at hvis man overlever, så tænker man sådan lidt fremad med mange ting. Man har altid lige lidt mad i køleskabet, man har lidt plus på kontoen, man har en fuld tank på bilen, og man sørger altså for, at man har sådan meget fokus på, at kroppen det er vores tempel, og der skal føles velvære i det her tempel. Det er netop ikke noget, at man fuldstændig ødelægger sin krop og ikke tænker på at vedligeholde den. Hvis jeg har en lille smule ondt i halsen, så vil jeg som overlever have lyst til at sove med halstørklæder og sokker på og en t-shirt. Så tager jeg altså ikke nogen chance for, at jeg har halsbetændelse i morgen. Så i sidste ende, så man tænker sådan meget sidste instans, og det betyder også, at man godt lide generelt at have nogle rutiner, fordi det kræver bare mindre energi, hvis man træner på den samme måde, eller gør nogle ting på arbejde på den samme måde. Så nogle gange, hvis man er meget overlever, så kan man godt virke sådan lidt kontrolleret og kedelig over for andre mennesker. Fordi at det kan også være, at man er ude en aften eller et eller andet, og så overleveren ved altså også, jeg skal altså også hjem og have min søvn, inden det bliver alt for sent. Fordi ellers kommer jeg til at være helt smadret i morgen, og i sidste ende så dør jeg det. Så det er altså overleveren. Se om det kunne passe på dig, og se med de 2 andre videoer, hvad for en der passer bedst på dig, og så se hvad der måske også er din rækkefølge af de her 3 instinkter.